Han tilgiver sikkert, når han får nogle af vores appelsiner. Isbjørn lavede dem om til undskyldningsappelsiner. Åh ja, der findes ingen bedre undskyldningsgave end appelsiner. Norm, vi vil gerne undskylde. Der er vist ikke nogen derinde. Åh nej, hvad nu hvis han er taget hjem igen? Eller måske er han derinde. Har den altid været der? Skovfod Norm, er du herinde, min ven? Vi har en undskyldningsgave med. Shh, han taler i telefon. Ja, det går vildt godt. Skoven er smuk, de lokale er venlige, det er helt perfekt. Nå, han virker ikke så trist. Lad os stille appelsinerne udenfor. Ja, det er virkelig en skøn lille skov, de har her. Bare synd, det hele snart forsvinder. Hvad? Lad os se en gang. Skovfoderne er smuttet, de talende bjørne fatter ingenting. Skal jeg begynde at fælde træer nu? Det synes jeg, du skal, Norm. Du ved, hvad man siger. Golfbaner bygger ikke sig selv. Hvad? Golfbane? Okay, lad os så få gang i løjerne. Er den ikke bare smuk? Det bliver en fantastisk golfbane, når alle træerne og dyrene er væk. Norm er ond! Isbjørn vidste. Okay, vent, men det her kan da ikke være lovligt, vel? Hey, chef, det her er da lovligt, ikke? Norm, vi er rige. Alt er lovligt. Privilegier. Pingo, hvad gør vi? Ring til Tapes! Ja, Tapes ved, hvad vi gør. Jamen dog. Hvem har vi så her? Et par uartige bjørne, der udspionerer mig. Hjem til hulen, og det skal være med det vunds. Hey, vent lige lidt. Du er ikke skovfod. Vi hørte det hele, Norm. Du slipper ikke godt fra det her. Og hvem skal stoppe mig? Det skal vi. Fang ham, gutter. Angrib! Flugt! Nej, appelsinerne! Væk fra min golfbane, I botnakker. Hvad kaldte han os? Åh, nej! Nej! Norm ender med at smadre vores skov! Glem skoven! Norm ender også med at smadre os! Isbjørn har en idé. Hvad? Ja, selvfølgelig! Drej af! Hvor genialt, brormand! Hvad? Hey! Pokker så også! Den kunne også dreje! Nej, Chris! Gør jeg klar til at blive... Vent lige lidt. 1, 2... Jeg troede, der var 3 bjørne. Åh, I kan tro nej! Kom så, bror, mand! Du kan godt, Konkylie! Nej! Jeg har den! Nu er du på spanden, makker, for jeg ringer til Tapes! Jamen dog. Godt forsøg, bjørne. Men nu er vi altså færdige med at lege. Det slutter her, bjørne. Det her er jeres 18. hul. Farvel. For! Hvad? Hej så, bjørne. Jeg kom vist lige i tide, hva'?